Platon var en græsk filosof, som levede fra 428 til 347 f.Kr. Han kom fra en meget rig og magtfuld familie, og han var også elev af den meget berømte filosof Sokrates. Han var også grundlægger af den europæiske filosofi sammen med sin elev Aristoteles. Og Platon han fremkaldte sine synspunkter ved hjælp af dialoger og ikke filosofiske afhandlinger. Og oftest så var det også Sokrates, der var hovedpersonen i hans dialoger. Platon var meget politisk inspireret og engageret. Han havde nogle af hans meget vigtige synspunkter ved hans filosofi, der var blandt andet, at han kritiserede sofisterne. For Platon så var idéernes verden, det var det sande, skønne og gode. Og for at finde svar, så må man have indblik i idéernes verden. Her mente han, at fornuft var den vigtigste faktor, og fornuften, det var den evne, som skiller mennesket fra dyrene. Rent politisk så mente han, at man ikke skulle ændre ved den uforanderlige struktur. Og det var blandt andet med, at hvis man vil handle tappert og retfærdigt, så skal man vide, hvad tapperhed og retfærdighed er. Og det gør man ved at reflektere filosofisk og se kritisk på verden. Platon havde også et helt andet syn på, hvordan en stat skulle se ud. Hans idealstat, det var styret af fornuft og ikke slægt, magt og rigdom, hvilket var underligt, at han sagde det, da han kom fra en meget rig og magtfuld familie fra Athen. Og formålet med idealstaten, det var at skabe det gode liv for mennesket i fællesskabet, og regenternes primære opgave var at varetage opdragelsen og uddannelsen af borgerne. Han mente også, at politisk visdom er en del af sjælen, det vil sige del af menneskets natur. Selvom han havde sit eget syn på idealstaten, så mente han stadig, at man skulle respektere lovene og opføre sig uden at være til skade for nogen. Han mente, at man skulle hellere lide uret, end at gøre uret.